modtage det hellige korstegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Den lille Jonna Karoline Drea Tidemann Sværmøstisen. Forsager du djævlen og al hans gerninger og al hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn for Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige? Vil du døbes på denne tro? Daniela Jonna Karoline Drea Tidemann Sværmøstisen. Jeg døber dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden, og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig i sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Og som tegn på, at Gud altid vil være der for den lille i hendes liv, både når hun får det svært og når hun har det godt. Sig Jonna til Jesus for hende. Så må I gerne sætte jer.